det var også spændende. Hov. Er du der på trappen? Nej! Der er hesten i jorden, Stefan. Næste station. Andreas? Du sidder lidt for roligt. Han kom til. Prøv her. Du går ind og lave. Han går ikke så langt, før han ligger på Juhu! Hvad vil I søge efter for at finde det? En angry Danish cat. Det bliver det. Men er du ikke lagt med lort? Hallo, der pigerne kigger efter dig. Sådan. Sådan. Nok mest underholdende togtur, jeg nogensinde har haft det her. Nej, jeg har haft en stykke, der Yay! Så har jeg fået en lille lortespasser. Det var fedt. Ja, du kan finde mig af min. Nej, men jeg roser Du bare kan finde min mormor, hun er en ruse. Du kan ikke finde min mormor, hun er en ruse. Fuck dig. Jeg har nu haft at hænge på den lort, så det spiller. Spiller det her? Så er det ikke engang noget at spille her. Nå. Det tror jeg, du ved. Det tror jeg, du vidste, hvad et spil var. Jeg tror, jeg vil jo min Game Boy frem lige med. Jeg er lidt ærgerlig over, at jeg ikke har emulator installeret, og Pokémon Skyler kørende, så havde det været klar. Har du en Game Boy, ikke? Den kan jeg have efter, den skal jeg lege med. Hvor har du den? Jeg skal lege med min bedstemor. Bare for at dig frem. Hvad er det modsatte til det? Okay. Men det gør jeg så heller ikke. Det her, det skal med. Men jeg... Hvad er det? My name is Willy. My name is Willy Søvndal. Willy Søvndal. Kan jeg se, hvad det er? Min far har været en uge i en evighed, så er han blevet folkeskolelærer. Han snakker fandme bedre engelsk. Det var altså ikke smukt, da han begyndte med det der skole. Ja, vores statsmenøvelse har aldrig været kendt for, kan man sige. Nej, der var også noget engang, der blev sagt noget. I know that we can screw this together. Det er godt, at du lige skal genoverveje dit ordvalg. Fordi man anstrænger sig nok sådan en jobbetyde, men den ene er ikke bedre end den anden. Jeg tror, du ikke ødelægger den. Jeg tænker, at passe på, at det ikke bliver en måde til denne. Ja, men det er jo nok seriøst. Nej. Og så er det da sagt. Ja, men tillykke. Men jeg synes, der er også resten af politikerne, der er indrømme det. Det er ret en anden idé. Jamen, for helvede, det er bare magt for helvede. Ved du hvad? Jeg tror, han kan få et job hos Nintendo til at teste grejl, om det kan rykke. Hvad er ødelægget, som du ikke køber? Hvorfor er du vanvittig? Nej, jeg er så sur. Ej, for dag. Jeg griner endnu mere, når han ødelægger. Jeg tror altså ikke, det er første gang, det skete. Nej, det er ikke så meget. Han har fået sådan med, så det holder sig. Du venter. Hvad? Kan du huske mig, det var mig med? Og nok ikke gratis rent resten af aftenen, ikke? Okay. Men hvad er der egentlig ved? Jeg synes, han løber med nu. Jeg synes, han løber videre. Ikke mere end nu. Jeg synes, der er det. Jamen, der er jo ikke kommet noget nyt fra ham. De er jo bare den samme gamle video. Ja. Det var Star Wars, det var den ene.
Mangler lige den her på her. Ej, for helvede. Væk. Du skal da være ødelægge din ting. Jeg sætter. Det var en jord. Og kørt over. Ej, men. Ikke så ødelægge din ting. Nej, så bliver jeg faktisk lige det gider jeg faktisk. Det vil jeg gerne. Altså, det var sådan en lille bum. Det blev ikke. Tror du, vi har nok? Hvor meget vi har fundet. Det ved jeg ikke, den tæller ikke. Den optager bare, jeg kan ikke se, hvor lang tid den er. Nå, men hvis jeg søger på Angry Danish Killer med usten, finder jeg så noget? Det gør du. Ja. Gør du muligvis? Hey, dig. Ellers så må du stille det mig, du kan nok få det. Jeg kan se det også. Vi skal bare huske at sætte sådan en... For helvede. Prøv at se her. Godt nok dejligt. Prøv at se her. Vi skal huske at sætte sådan nogle reklamer på et eller andet, så man kan tjene på videoen, hvis der kommer en med. Ja. Hey,